Det er 20. gang, at den bliver uddelt. Læsernes bogpris, bibliotekernes nominering, som ja, vi har nomineret 10 fantastiske værker. Og nu skal vi have afsløret, hvad er det så, at læserne de har valgt som vindere. 20 år, det er jo lang tid, og det er en traditionsrig pris. Det kunne have været sejt, hvis vi havde haft de 19 foregående vindere på scenen. Det er de ikke. Men jeg kan godt se, at I er spændte. Og I kigger, der er også nogle af jer, der kigger sådan rundt og siger, hvem kan det nu være? Dem, der står bag den her, er bibliotekerne, og i familien er det Ordkraft, som er med til, det er Aalborg, som er med i den her nomineringskomité. Og så er det Litteratursiden. Og til at motivere vinderen, har vi redaktøren for Litteratursiden, Lise Vandborg. Lise. Hun er heller ikke højere. Litteraturen kan hjælpe os med at sætte vores liv i perspektiv og forstå andre mennesker og andre kulturer bedre. Og den kan både skildre et menneskers indre liv og den ydre verden, så vi på en gang bliver underholdt, spejler os, reflekterer og måske får mod til at reagere på urimeligheder i samfundet. På den måde så kan litteraturen også være med til at ruste os til at skabe en bedre verden. Bibliotekerne de er ramme for det her møde mellem litteraturen og læserne hver eneste dag. Der er debatter om blandt andet krig, køn, klasse og klima, som er nogle af de mest fremtrædende temaer i årets nominerede bøger til læserens bogpris. Flere af bøgerne de peger også på uretfærdigheder, og det gør sig i høj grad også gældende for årets vinderbog. Vinderen af læserens bogpris giver nye perspektiver på krig, på krigsofre, integration og især den manglende ligestilling af kønnene. Det er i en grad, som man i den grad får lyst til at gå på barrikaderne og kæmpe for kvinders rettigheder. Og sådan tror jeg, mange læsere har det. For mere end 40% af dem, der har stemt på en kandidat til læserens bogpris, har faktisk stemt på vores vinderbog. Og dermed markeret det som en klar vinder af prisen. Vinderen af læserens bogpris 2023 er Benjamin Koppel. Kære Benjamin, stort tillykke med læserens bogpris. Da jeg som teenager læste Barndommens Gade tog dit livsen, der husker jeg den tristhed, jeg oplevede dengang, at bogen var slut. Og det samme det oplevede jeg, dengang jeg var færdig med Annas sang. Jeg kunne mærke, hvor meget jeg var kommet til at holde af den her vidunderlige kvinde, som jeg var kommet til at holde af nærmest som en ven. Måske fordi du beskriver hende så utrolig levende og med en ukuelig livskraft, på trods af al den modgang, hun oplever. Vi kender dig jo som en forrygende komponist og saxofonist, som har inspireret både den danske og den internationale musikscene. Og nu beriger du os også med et brag af en fortælling, og den er så fængende og velkomponeret, at man ikke skulle tro, det er din debut. Bogen er også fuld af kærlighed til musik og rummer mange små sidehistorier, ligesom når en jazzmusiker får improvisationer til grundtemaet. Med afsæt i din grandtante Annas historie, der har du jo skrevet en slægtsroman, som har rørt tusindvis af læsere. Vi føler med Anna, eller Hanna, som hun hedder her i romanen, som vokser op i 30'ernes København, i en jødisk familie, som er emigreret. Da forældrene ønsker, at hun skal gifte sig jødisk, opgiver hun sin store ungdomskærlighed. Og senere så forhindrer hendes voldelige ægtemand hende i at blive pianist. Hannas liv er en ubærlig beretning om den undertrykkelse, kvinder er blevet og stadig bliver udsat for, fordi de er kvinder. Samtidig så får vi gennem stor detaljerigdom et sjældent indblik i den jødiske historie, kultur og fortælletradition.
Vi får smukke religiøse ritualer og traditioner, ikke mindst måltiderne skildret, så man ser dem for sig. Romanen giver os også nye perspektiver på integration, jødeforfølgelse og 2. verdenskrig, og viser, hvad krig og flugt gør ved mennesker. Derfor er den højaktuel på flere måder. Jeg håber, at alle jer, som er med til fejringen i dag, og som ikke har læst Annas sang, vil læse den. Og jeg håber, I vil bære den mere i jeres liv og jeres handlinger. For bogen, den minder os om både at have større forståelse for andre kulturer, og om, at vi skal reagere mod kvindeundertrykkelse og andre uretfærdigheder. Og så viser bogen også den store kraft, der ligger i vores livshistorier, og i at fortælle dem videre. Benjamin, du har fortalt, at Anna, da du ville skrive hendes livshistorie, sagde til dig, at nu har mit liv endelig givet mening. Tak, fordi du har fortalt Annas historie, og på den måde giver mening til al den modgang, der har fulgt hende og så mange andre kvinder gennem historie, gennem tiderne. Tak for en stærk og rørende læseoplevelse. Og jeg er så glad for, at du her under middagen fortæller, at du faktisk har flere romaner i støbeskeen, bygget på det levede liv. Endnu en gang tillykke med prisen. Til at stille lidt derovre. Selvfølgelig kan du være. Vil du ikke Benjamin i midten? Du skal være. Vi gør sådan her. Benjamin i midten. Ja. Skal du ikke i midten? Ikke for højt op med blomsterne. Måske skal vi også have nummer du. Du er ligesom hovedpersonen. Ja, jeg tænker lidt. Og så, ja. Kan I ikke lige rejse jer op og give ham et ordentligt bifald? Så kommer I med. Ja. Jamen altså, tusind tak. Hvor er det dog fantastisk at stå her og modtage denne her vidunderlige pris. Jeg kunne ikke drømme om en skønnere pris. Biblioteket er jo for mig en af demokratiets allervigtigste organisationer. Jeg elsker biblioteket. Og at få en pris, som er indstiftet af bibliotekerne og som er valgt af læserne, er jo simpelthen den største ære, jeg overhovedet kunne drømme om. Jeg er dybt taknemmelig og meget, meget stolt og meget, meget ydmyg, når jeg står her og modtager det her. Tusind, tusind tak. Jeg skal selvfølgelig takke mit fantastiske forlag og min redaktør i dag, personificeret ved Lene, fordi der var mange udgivelser i dag på Gyldendal, så Lene viser flaget for Gyldendal. Det er dejligt, du er her. Jeg skal selvfølgelig også takke min familie. I dag repræsenteret ved min datter, Astrid, som er med. Det er pragtfuldt at have en 20-års datter med på sådan en tur her. Vidunderligt. Og så skal jeg selvfølgelig takke Anna. Jeg prøvede faktisk lige helt impro. Altså, jeg er jo jazzmusiker i hjertet, og derfor har jeg heller ikke forberedt en tale. Og derfor så prøvede jeg også lige med teknikerne om her på vej op ad trappen, om vi kunne få et billede af Anna op på storskærmen. Det kunne desværre ikke lykkes. Det kunne godt være, at jeg skulle arbejde med det der med forberedelse lidt. Men jeg skal selvfølgelig takke hende her, min gamle tante, Anna. Ja, hun kaldte sig tante, selvom der var en generation med imellem os. Hun var jo lidt en hemmelig størrelse i min familie. Jeg var rigtig gode venner med min farfar. Jeg kaldte ham Futter, han hed Herman. Han havde store, bløde, pelsede ører, som han kunne rocke med individuelt. Han var pianist og komponist. Vi spillede skak og talte musik. Og med ham kendte jeg hans tre brødre. Og de var enormt kærlighedsfulde og sjove og skønne og underfundige til familiesammenkomster i 70'erne. De lignede fire italienske mafiosoer. Og jeg voksede op i troen, at det var de fire, der var. Og til min oldemors begravelse, da jeg er 10 år gammel,
vi er tilbage i 1984, der hører jeg pludselig nogen tale om, at det er da også uforskammet, at Anna ikke er dukket op til sin mors begravelse. Og jeg tænker, hvem fanden er Anna? Jeg kendte jo de her fire brødre så godt, og ja, jeg var 10 år gammel og sad og skrev på min nyindkøbte elektriske skrivemaskine med rettebånd. Totalt magisk. Tænkte så ikke så meget mere over det, indtil at min farfar døde i 98, og med ham de andre brødre i årene efter. Og så begyndte jeg at spille koncerter i Paris, læser min farfars erindringsbog fra et hjem med klaver, hvor han fortæller om deres opvækst i starten af århundredet som børn af polske jødiske immigranter, og fortæller også, at der er den her efternøler Anna, født 8 år efter den yngste bror. Og hun har boet i Paris hele sit liv efter krigen. Og jeg begynder at spille koncerter i Paris, og en dag skal jeg spille en koncert i det danske hus på Champs-Élysées, og jeg finder hendes telefonnummer. Det er ret nemt, for hun har en Facebook-profil. Hun er 87 år gammel. Og jeg ringer til hende og spørger, om hun vil komme ind, og det vil hun gerne. Og da jeg går på scenen, vi er lige blevet præsenteret, der sidder 500-600 mennesker i salen, og så pludselig går døren op dernede i hjørnet, og ind trisser en gammel dame med krum ryg og hastige skridt og kommer op og giver hånd til alle på første række. Og det er så mit første møde med Anna. Jeg hilser på hende efter koncerten, og hun ligner min farfar, har samme blik, samme gestik, samme mimik, samme bløde, store, runde ører, som hun kan bevæge individuelt. Så vi bliver bare venner, og hun er total familie, og hun, det blev begyndelsen på et fantastisk venskab, der strækker sig over de næste 11 år, indtil hun i en alder af 97 år dør i 2019. Men forinden gav hun mig meget generøst sin historie, som jeg først brugte til at skrive 9 sange, som er udkommet på et album. Og men jeg synes, der var mere til historien, og så begyndte jeg vendte tilbage til min ungdomspassion for at skrive, og begyndte at skrive en fiktionaliseret udgave af fortællingen for min egen skyld. Fordi jeg var både indigneret på hendes vegne, jeg var også skidesur på min farfar over, at han ikke havde været der for hende. Og samtidig var hun sådan en vidunderlig og stærk, livsmodig, livskraftig og kærlighedsfuld kvinde, som nægtede at se sig selv som et offer for den undertrykkelse og de svigt, hun havde levet igennem hele livet under. Og som sådan synes jeg, at hun fortjente en stemme, og jeg gav mig i kast med at skrive det, og nu står jeg så her og modtager denne her fuldstændig vidunderlige, fantastiske pris, og det er jeg meget, meget stolt af og meget, meget glad for. Der er flere, altså jeg har fået 2 spørgsmål siden bogen udkom i maj sidste år, ustandsligt. Det ene er, hvor meget af bogen er sand, og det andet er, hvordan er du i familie med Anisette? Og ja, det sidste er altså, Anisette er min tante, hvis der er nogen, der sidder og tænker over det. Hun var gift med min afdøde onkel Thomas, så er det ude af vejen. Og det der med, hvor meget er sand, altså jeg har det jo sådan, og det med litteratur, jeg elsker jo bøger. Og når jeg læser bøger, så bliver alle karaktererne jo sande. Og det elsker jeg, for litteratur er jo magisk, som det også blev sagt. Det er fuldstændig vidunderligt. Jeg formastede mig i det første radiointerview, jeg lavede omkring bogen, det var Kulturen på B1, Thor Leif, og spurgte mig nøjagtigt, hvor meget er sandt. Jeg formastede mig til at sige, det er nok 20% for rammefortællingen og det hele og alt det der, men scenerne, følelserne, dialogerne er jo noget, jeg har opfundet, for jeg er jo ikke historiker, jeg er ikke dokumentarist, og der er ikke nogen kilder tilbage. Vi gjorde interviewet færdigt, jeg gik ud af studiet og straks ringede min telefon, det var mine forældre. De sagde, de synes, det var et glimrende interview, men de synes, der kun det var 10%, der var sandt. Jeg ved ikke, hvor meget der er sandt, og hvor meget der er fiktion. Jeg ved, at jeg mødte en fantastisk kvinde, som jeg fik et vidunderligt fællesskab med, og som jeg kunne dele min kærlighed og passion for musik for sammen med, og vores slægtsforhold og vores dybest set vores fantastiske venskab, som gjorde, at jeg blev inspireret til at skrive den her historie. Og jeg er stolt af at have givet stemme til en af alt for mange kvinder, der er blevet undertrykt igennem så mange år. Jeg vil sige en sidste ting, jeg læste forleden dag, at 116.000 kvinder i Danmark hvert år er udsat for partnervold. 116.000. Så det er desværre ikke kun en historie fra fortiden. Tusind tak af hjertet. Tak for den her fantastiske pris. Mange tak.